Vi håber, at Amir han arbejder lidt mere her i finalen, end han gjorde i semifinalen. Ja, han gjorde. Det var jo en rimelig kedelig kamp. Lad os se, hvad storebror her kan finde på her. Det er så to dygtige kæmpere. Og oceaneren Michael Nybo i rød. Ja, de er ikke uvenner endnu, sådan, så de omklamrer hinanden. Det bliver de heller ikke, det. Men det er vel også to kæmper, der kender hinanden godt. Ja, Michael Nybo er også en meget stærk kæmper. Og jeg tror, de har mødt hinanden flere gange. Men lad os da håbe, vi ikke får en lige så passiv kamp som i semifinalen med Amir Rashid. Der var lige ved at tabe jo. Det var han faktisk tæt på, ja. På grund af passivitet, ikke? Jo. Det skal man jo også passe på, selvom man jo godt kan forstå kæmperne, hvis man selv har prøvet at stå derude af... Nu får de også besked på, at hvad det er for en sportsgren, de er ude i, at det handler altså om at kæmpe. Og ikke stå og kigge på hinanden. Det tror jeg nu også godt, de to, de skal nok komme i gang. Så får han så lige et halvt minuspoint. Vi kan lige på at holde, at det var et advarsel. For at holde fast i sin modstander. Det er jo så også næsten et hoveds forskel på de to kæmpere. Det er jo ikke altid, det har den store betydning. Og hvordan med vægten, den kan vel også... Altså nu ligger de selvfølgelig og svinger inden for en... I det her tilfælde, der er 6 kilo, de må... Men er det en fordel at være tungest? Nej, det er det faktisk ikke. Ikke som det, vi var i boksen, hvor man siger, der er flere kilo bag stødet. Det er der ikke tæt om her. Her kan det være fordel at kunne komme hurtigere væk. Ja. Og undvige modstanderens forsvar eller angreb. Men der var jo på et tidspunkt, der havde man den samme tendens i taekwondo, og alle de tabte sig for at rykke vægtklasser ned. Den tendens er så stoppet igen. Nu begynder man at være mere i sin naturlige vægtklasse. Og så vil man så også opleve de her højdeforskelle. Det har som regel ikke den helt store betydning. Det er da i hvert fald ikke til at bekymre Michael Nybo ret meget, han er et hoved mindre end Amir. Ja, det er ham, der som set har været initiativtageren. Ja. Ingen verdens ting. 0-0. De begge to får nogle gode råd i pausen. Ja, kvindelig sekundant her, helt så. Og dragten der, det er jo også en traditionel dragt. Ja. Yeah. Nytter sig vel også lidt. Jamen, den har så også ændret sig meget gennem tiden. I traditionel taekwondo, som er mere selvforsvarssport, der bruger man stadig en dragt, der bliver lukket over kryds på maven. Hvorimod til sportstaekwondo, der bruger man en dragt, der tages over hovedet. Ligesom en sweatshirt. Det er for, at den skal holde sig på plads under kampen. Anden omgangsstilling 0-0. Men Michael Nybo, som vi synes her har vist det bedste initiativ i første omgang, har altså et advarsel. Og endnu en advarsel, det udløser et pointtab.
Godt angreb af Michael Nybo der. Ja, det er vel Michael, der har vist det bedste initiativ. Jeg synes faktisk, det er ham, der har det største initiativ i den her kamp. Så hvis der ikke bliver scoret, så er det jo svært for dommerne at... Ja, så skal det jo være Michael Nybo, der skal... Ja. Så skal han vinde. Men du har Rashid som favorit. Ja, han bør også kunne vinde den her kamp. Men så skal han jo altså begynde at vise noget. Jeg synes, han har været, for at sige det mildt, været lidt doven i den her turnering her. Arbejder ikke så meget. Så han vil forsøge at score sine point ved at lave lidt kontra. Så ved at score, når modstanderen angriber. Men det lader ikke rigtig til, at han kommer i gang. Der er mere Rashid her i rød. Overskud i blå, ja. Fordi der står rød her. Det er fordi han har fået rød over. I rød. Michael Nybo fra Aarhus. Fik en advarsel til det. Og så er han faktisk 1 point bagud nu. Så er han 1 point bagud, ja. Kedelig måde nu kan både at vinde og tabe på en kamp. Ja, nu kan Rashid jo faktisk lave den samme, som han lavede i sidste kamp. Ja, der vandt han vel også på. Der vandt han også på, at de andre, hans modstander fik et lille point. Men nu går Michael Nybo til den. Skal score 2 point for at vinde. Mens
Amir Rashid kan være defensiv, som han hele tiden har været. Han kan faktisk fortsætte i samme stil. Og det må man nok sige, at den stil, det bryder vi os ikke om. Man kan også godt se, det er heller ikke en, man kommer særlig langt med i andre internationale turneringer. Der skal der nok laves lidt mere. Der så vi faktisk både et godt angreb og et godt forsvar, ja. Og den talte også begge to. Stillingen er nu 1-1, men de to advarsler, ja, betyder så, at Michael Nybo faktisk ingen point har. Han skal score ud og score endnu et. Fik Rashid et point mere, det må jeg forbigået min opmærksomhed, det fik jeg ikke helt øje på. Ikke mange sekunder igen her af tredje sidste omgang. Der gik gongongen, og Amir Rashid mester 1996 på en lidt kedelig baggrund, vil jeg nok sige. Jeg synes ikke, han har vist særlig gode takter. Men jeg kan sige, at han har lavet nok til at vinde. Men vi holder lige en lille pause og kommer igen om et øjeblik med en ny finale på gensyn.